Som du sagde, Christina, at jeg ikke måtte, men kære Mette, din politiske beretning herfra er mere end godkendt. Prioriteringerne de er klare, og retningen er sat for en ny og bedre fremtid. Og jeg taler jo som en af dem meget ofte om et Danmark i bedre balance, og det glæder mig meget, at den store fælles udfordring har du og ledelsen løftet rigtig langt op på vores dagsorden. Tak for det, Mette. Løsningen den ligger ikke lige for, men løsninger de findes. Og jeg tror på, at vi kan finde dem i vores fællesskab, hvis vi vil, og det skal vi. Det kommer til at tage tid, men lad os komme i gang. Uddannelsesmuligheder, som du selv nævner, er et oplagt emne at kigge på, når en bedre balance skal effektueres. Jeg vil godt slå et slag for en vigtig vej, som vi ikke må overse, og en dagsorden, som vi skal sætte os benhårdt på i de kommende år. Og det er faktisk klimadagsordenen. Og jeg vil i den forbindelse gerne rose København for at tænke visionært med deres mål om at blive CO2-neutral allerede i 2025. Det er et meget ambitiøst mål. Lad os gøre det samme med København, for det er også vejen til et CO2-neutral Danmark i fremtiden. Og hvis vi tør at forfølge den drøm, vil det blive en stor byggesten til det Danmark i bedre balance. For det er jo her hele verden er på vej hen. Og den viden, teknologi og dygtighed, vi her vil opbygge, den vil blive efterspurgt over hele verden. Den efterspørgsel er ikke i tvivl om, bliver en ny drivkraft for vækst i hele landet, og dermed et vigtigt hjul, der kan bygge broen mellem land og by større og stærkere. Lad os gå i gang med fremtidens grønne løsninger. Der er mange små og store hjul, som kan være med til at justere kursen til gavn for hele landet, når vi snakker Danmark i balance, og jeg kan ikke nå at nævne dem alle her nu, men jeg står til hver en tid til rådighed for i fællesskab at finde de rigtige løsninger sammen med jer alle sammen til gavn for hele Danmark. Sæt i gang med det. Tak for ordet.